I denne øvelse skal du stå på hænder og knæ. Det er vigtigt, at du ikke overstrækker dine albuer og har vægten ligeligt fordelt på hænder og knæ. Og pas på, at du ikke taber din mave. Nu starter du med at krumme og svaje ryggen. Du løfter godt op i ryggen og svajer langsomt ned. Du behøver ikke at kigge højt op i loftet. Og du gentager øvelsen 10 gange i alt.